Mette og Pomponger. I've got you blowing up my phone. Rigtig godt. Rigtig god dag. Det er vores første dag, fordi vi har været i brobygning de 2 andre dage. Så jeg er lige begyndt på scenografi, hvor vi laver den her disco bar. Jeg synes, den her uge er rigtig spændende, fordi jeg er altid så glad for musik, så jeg har ikke noget mod at bruge sådan helt af hernede. Så jeg synes bare, det er sjovt. Jeg er Aisha, og det er en af de store roller. Så jeg har en hel masse replikker, og det er svært at huske dem alle sammen, men det er helt vildt sjovt. Og så er det fedt at være sammen med de andre på den anden måde, fordi at man lærer dem at kende på en anden måde, også når man skal optræde, så kommer man ud over sine normale grænser på en anden måde, som er rigtig fedt. Så jeg synes, det er helt fedt at være med i det her projekt. Hej, jeg er på Lyd og Lys. Jeg har lært en masse. Super. You know I'll let you stay the night. Touch me up and touch me down. Shut your mouth, don't make a sound. Got my lipstick on your collar. You can bet your bottom dollar you will stay the night. Stay the night. Oh, oh. Stay the night. Stay the night. Ooh. Drinking, dancing, what I want. Take it. All the single ladies, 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 all the single ladies. Now put your hands up, up in the club. You just broke up. I'm doing my own look. I've got you blowing up my phone, and I know that you're looking right. Imagination